Selma? Selma? Ej, du er så dygtig. Nej, ikke hop op af mig, Chris Bass. Dygtig, Selma. Selma, kom lige her. Må vi se dine fine tæer. Ej, det værste er gået af. Ja. Smart, hvad er det, du lærer hende? Ja. Så er hun blevet en vild bonde nede fra Lolland. Ikke, Selma? Ja. Der er ikke meget furesøgkvarter over dig lige nu. Er det dig, der har lært hende det, smarte?